God aften og velkommen til Krise med Krise. I dag har vi som kriser, og med os i studiet der har vi kriseeksperten Mathias Stefansen og den kriseramte person Rasmus Larsen. Mathias, hvad er en krise? En krise opstår ved, at ens normale reaktionsmåde ikke længere kan løse den situation, man er kommet over for. Ja, og i dag har vi så en traumatisk krise, og hvad kan så udløse så en traumatisk krise? Altså først og fremmest er der jo en udviklingskrise og en traumatisk krise. Den traumatiske krise er man som, hvad kan man sige, den værste af de to kriser. Og en traumatisk krise kan udløses ved for eksempel, det kan være skilsmisse, det kan være en eller anden form for tab, en person og andre ulykker i den kaliber. Ja. Nå, Rasmus Larsen, der er jo sket noget virkelig traumatisk for dig. Hvad var det egentlig, der skete? Jamen, jeg blev ringet op tidligt om morgenen og hørte, at min bror var død. Og jeg kunne ligesom ikke rigtig forstå det. Jeg troede ikke på, at det kunne ske for mig. Jeg var helt lammet. Det var meget uvirkeligt for mig. Selvom det er svært at huske i hele starten af det. Fordi jeg var chokeret. Ja. Hvad kalder man så den fase der? Men det er jo så, altså det Rasmus han har været udsat for her, det er så chokfasen, hvilket er noget, som alle oplever, når de lige er kommet fra en traumatisk krise. Han ved simpelthen ikke, hvad der sker. Hans forsvarsmekanisme er at benægte, og selv siger, at han ikke helt troede på, hvad der skete, og at han havde den her, nej, det kan ikke være rigtig følelse, som så er en normal del af chokfasen, og de måder at bebrejde, hvad der lige er sket, og at man ligesom ikke kan håndtere det. Ja. Og hvor lang tid var den fase så? Den fase, det er jo meget forskelligt fra person til person. Det kan vare nogle timer, det kan vare en dag, det er meget forskelligt. Men normalt så var det nogle timer efter du har fået nyheden, hvor du så begynder at kunne takle situationen. Ja. Hvordan havde du det så efter et stykke tid efter du fik den her nyhed af livet? Jamen, det begyndte ligesom mere og mere at gå op for mig, hvad der ligesom er sket. Men jeg begyndte også lidt at tænke på, at hvis nu jeg havde kørt ham på arbejde den her dag, som faktisk rigtig var aftalen, i stedet for at han skulle tage cyklen, så var det her ikke sket. Så jeg havde det ikke godt efter, og jeg havde nogle problemer med at spise og sove, på grund af at det ligesom var virkelig gået op for mig, hvad der var sket. Ja. Nå Mathias, hvad kalder man så den fase, når man er udenfor? Den fase kalder man så for reaktionsfasen. Den kommer også efter chokfasen. I chokfasen der oplevede Rasmus jo, at han ikke kunne forstå, hvad der skete. Og nu her så forholder han sig lidt mere realistisk til ulykken. Han har forstået, hvad der skete med hans bror, hvilket giver ham ondt i maven. Og han får også en lidt mere barnlig måde at tænke på, med at, på den måde med, at hvis jeg havde gjort, og måske bruger alkohol som et projektil til ligesom at bearbejde hans følelser på den måde. Ja. Hvor lang tid var den her fase så? Den fase, den kan vare, altså det er jo igen individuelt fra person til person. Alle tager sin egen tid for at bearbejde sådan nogle her ting, men normalt tager den her fase nogle uger til nogle måneder. Ja. Så det kan være fra 2-3 måneder til 2-3 uger. Ja. Nå Rasmus, hvordan kom du så videre efter det hændelsen? Jamen, jeg begyndte ligesom at åbne mig, kan man sige, en lille smule mere op for de nærmeste, for dem jeg havde meget tæt omkring mig, der stod mig meget nært lige efter hændelsen. Det var lidt nemmere at snakke med dem, og så begyndte jeg ligesom også at kunne mærke en lidt bedre soverytme, og jeg kunne spise en lille smule mere. Jeg begyndte ligesom at åbne mig en lille smule mere. Ja.
Mathias. Hvad kalder man så det, som Rasmus oplevede her? Nå, men det Rasmus har oplevet her, var, at han sådan prøver at bearbejde det, der er sket for ham. Det har lidt været, hvad kan man sige, der har været en slags glidende overgang i forhold til det, Rasmus har været igennem før. Før havde Rasmus måske også prøvet at knytte lidt sociale bånd, at der er nogen, der prøver at snakke til ham, men Rasmus har måske ikke været lige så lyttende, som han nu så har været nu. Rasmus prøver, hvad kan man sige, han er ved at åbne sin skal efter ulykken, og at han kan snakke, han kan stille spørgsmål til de folk, som der er nogle spørgsmål til, hvordan han har det. Han kan måske svare på lidt mere end kun de spørgsmål, der bliver stillet ham. Så det er en meget positiv retning, Rasmus er gået i her, og det lyder som en flot glidende overgang. Nå Rasmus, nu er det næsten 3 år siden, at du gik ind i den her krise. Hvordan har du det nu? Jamen, jeg har det da det bedre. Jeg synes, at ligesom efter et 1,5 år, så var jeg ligesom kommet videre på den måde, at jeg begyndte at tænke på alle de gode ting, jeg havde haft sammen med min bror. Og alt det gode, vi havde lavet. Hvor i starten, der tænkte jeg jo der havde jeg kun negative tanker om det hele. Jeg begyndte at åbne mig lidt mere op for alle efter det her 1,5 år, eller jeg var faktisk meget åben omkring de fleste ting. Ja, Mathias, hvad kalder man så det, som Rasmus han nu var igennem? Nå, men altså, Rasmus han er jo egentlig, efter det her 1,5 år, og Rasmus jo egentlig, hvad kan man sige, færdig med sin krise. Han er kommet, normalt efter 1 til 2 år efter krisen, der begynder man sådan at kunne åbne meget op, ligesom vi ser Rasmus gøre her efter et 1,5 år, hvor han kan åbne meget op og tænke på situationen, måske med glædelige minder, og ikke kun på hans brors død. Han bliver, hvad kan man sige, mere afklaret efter situationen, og i stedet for kun at se tilbage på den ulykke, der er sket, og den krise, han har, så lyder det som, at han nu er begyndt at se fremad, og at han kan fungere godt sammen med sine venner, og det lyder i det hele taget som, at Rasmus er blevet mere modent menneske, efter den her krise er færdig. Ja. Hvordan vil du så vurdere hele hans proces, fra da han startede til nu? Ja. Rasmus har været igennem en, hvad kan man kalde det, en rigtig sund krise. Han har gennemgået, hvad kan man sige, alle trinene perfekt. Normalt så, eller ikke normalt, men man kan godt sidde fast i krisen. For eksempel, vi ser Rasmus, at han bearbejder lidt sig selv. Hvis han nu ikke havde snakket med sine venner, den her, da han følte, at han begyndte at tage kontakt til sine venner, og hvis han ikke var kommet ordentligt ud af det, og han havde nogle gode venner, så var Rasmus måske ikke der, hvor han var i dag, og så havde han måske mere brug for noget krisepsykologi, og han er kommet ud af det i en rigtig sund måde.